er jeg i gang igen. Det er jo sådan, at den bladcelleri, jeg havde, den gik jo til her i vinters. Den var begyndt at skyde igen, på grund af, at vi havde den der lidt varme start på foråret, ikke? Og så kom der lige en weekend, eller fire nætter med frost, og det slagtede jo altså både min bronzefinke, men også min bladcelleri. Og så har vi jo altså haft en meget kold maj måned, hvilket jo så har gjort, at jeg jo ikke rigtig har kunne få de her til at spire ordentligt. Jeg har nogle derude, og de spire, og det er fint, men de er ikke nået, hvor de skal være. De skal nok komme, men for at kan nå at få, så tager jeg mit gamle trick frem igen her, og I kan allerede se, den er begyndt at danne rod. Jeg tager simpelthen og køber en bladcelleri ned i brusen, og så skærer jeg alle af, sætter den i vand, og det gør jeg en lille uges tid. Så sætter jeg den ud i haven, og så kan jeg jo så høste bladcelleri. Og det fungerer rigtig godt, det system her. Virkelig. Og den vil kunne klare sig hele det år ud her i hvert fald. Så det er rigtig godt. Den skal jo så sættes ud i haven på tid. Der skal lige lidt flere rødder på, end den ene der. Og jeg kan se, at der kommer en til lige der. Så det var ikke længe, før jeg kan sætte den ud. Og den er jo så også begyndt at spire herinde. Mini. Så det er rigtig godt. Jeg prøvede her i... nu henter jeg lige nogle hvidløg. Jeg har nemlig været ude og købe hvidløg. Hvor tåbelig kan man være. Men jeg var faktisk nødt til det, fordi jeg har brugt dem alle sammen. Og alt hvad jeg har af hvidløg nu, det er selvfølgelig dem, der spirer ud i haven. Og så er det dem, der står hernede i, som jeg er ved at lave spire af. Jeg har nemlig lige været nede og få taget blodprøver og alt det her på grund af mit hjerte. Så har jeg sådan et årligt kontrol, hvor jeg får testet blod og så videre, og man har fundet ud af igen, at nu er min kolesterol alt for høj igen. Så den skal jeg lige have banket ned, og det gør jeg med spire, og jeg gør det med hvidløg, fordi det går hurtigt, og jeg vil helst ikke have, fordi jeg har truet med medicin flere gange, til jeg skal slå det her kolesterol ned med. Og de andre gange, hvor jeg sammen den klarer selv, der er det også lykkedes hver gang. Men så satte jeg mig ned og ville prøve at finde danske hvidløg. Det er altså slet ikke til at få. Jeg fandt en producent over i Jylland et sted, som havde danske hvidløg. Men jeg kunne ikke finde nogen steder, hvor jeg kunne købe de her hvidløg, så de bliver sikkert også bare eksporteret ud af landet. Så den mulighed, man har, det er enten spanske hvidløg eller hvidløg fra Kina. Så alle de gode varer, vi selv producerer herhjemme, dem eksporterer vi ud af landet, og så kan vi få lov at spise sådan noget som det her. Se, nu spanske hvidløg, det er så det, jeg køber. Jeg køber ikke Kina hvidløg, fordi der er et eller andet i de der kinesiske hvidløg, som ikke lige hører hjemme i hvidløg. For det er sådan, at hvis man køber hvidløg fra Kina, så kan de altså holde sig i køleskabet i 9 måneder. Hvilket er noget vildt, fordi hvis jeg tager hvidløg ud fra haven, eller hvis jeg tager de her spanske hvidløg og lægger i køleskabet, jamen altså, så begynder de at spire efter en uge, 14 dage. Og de vil ikke kunne holde sig i 9 måneder. Så de der Kina hvidløg, der er et eller andet i dem. Så jeg holder mig altså til de spanske hvidløg. Og den bruger jeg så til at banke mit kolesterol ned med. Og det gør jeg ved at lave en juice, som jeg lige viser jer her på et senere tidspunkt. Som bare er effektiv. Når det gælder om at få slået det dårlige kolesterol ned. Så, men husk lige det der med hvidløg. Eller tænk over det der med hvidløg, at I kan også se, at de her har fået lov at beholde rødderne på. Det er fordi, de kommer fra Spanien, de kommer inden for EU. Hvis de kommer fra Kina, så er rødderne høvlet fuldstændig af.
Og så kan de altså holde sig 9 måneder i køleskab. Sjovt nok. Lad os bare hoppe videre til næste. Jeg synes lige, jeg vil tage det her med. Så lad os bare hoppe videre til næste. Skal vi lige prøve at se, hvordan det går her under baljen med den her mælkebøtte. Den er jo stort set væk. Der er jo ikke meget tilbage af den. Og bænkebiderne har jo altså haft fest hernede, så det er rigtig godt. Det virker i hvert fald. Så hvis man skal af med uønskede planter, så sådan en balje eller spand lige henover, så skal naturen nok klare problemet, jeg har her ved siden af en, der så får en omgang her bagefter. Og så kommer den ikke igen. Den forsvinder, så sker der jo det, at rødderne bliver altså også spist dernede, så det vil sige, at der er luft og gange til de næste planter, der skal være. Nu skal der ikke være planter her, men hvis der skulle, så vil der være plads til de rødder dernede. Og her er julekronen vokser fint, der kommer også bronzefinke og alt muligt, men jeg har altså rigtig mange mælkebøtter her. Som jeg ikke er helt tilfreds med, men sådan er det. Så der tager jeg altså her næste år lige ligger noget sort plastik over, så forsvinder det, så fjerner naturen problemet. Nu skal der ikke være i min julekron. Ah, de er dyr. Nå, de skal kunne være her alle sammen. Så det er rigtig godt. Og her, der lader jeg jo altså lige min asparges kommer op og sætte frø. Og så har vi jo selvfølgelig insekter. Det er klart. For de skal være her. Er det ikke fint? Her er sådan lidt insekter, der kravler rundt på planterne. Og ja, nogle af dem bider så lidt huller i. Pyt med det. Vi skal kunne være her alle sammen, ikke? Jeg får sund mad og får lov at få en masse gratis oplevelser af den her natur, der er lige uden for døren. Så det er rigtig godt. Og herude går det jo egentlig også meget godt. Den der over for inden der, den skal jeg altså lige have klippet et par gange, for jeg skal have den til at give op. Den har altid været her. Hele det her område her, det var jo dækket til med buske og træer og så videre. Og vi fik jo så klippet meget af ned og fik lavet køkkenhave og så videre her. Men den der, den blev ved. Selvom jeg gravede den op, så blev den ved. Og apropos det der med at grave noget op. Nu skal I bare se. Jeg har jo herude jordskokker. Og de kører jo altså rigtig godt. I 2018, der havde jeg jordskokker herom. Og da jeg så har fjernet dem, der har jeg åbenbart fået skåret en over. Fordi når jeg går her, hvor de var, så kommer der nye jordskokker om. Det har så lige taget to-tre år for den lille stump jordskok, der har ligget dernede og udviklet sig. Så nu får jeg jordskokker der også. Det er vildt. Ja. Her har jeg også noget andet. Det er løgkarse. Og løgkarse vil jeg i den grad anbefale, at man har i sin have. Det kan man ikke undvære. Så er der bronzefinke. Bronzefinke. Og bronzefinke, som jo ellers stod her, den fylder nu alt her omkring. Og her alle sammen, det er jo der, jeg vil hen med det her med at have planter i haven. Nu går jeg lige ind i havestuen, fordi den der vind der, ved jeg, har det med at bryde lyden. Så jeg går lige herind. Skal du ind? Okay.
Jeg går altså lige ind i havestuen, fordi så kan vi snakke. Se, det her med den der bronzefinke, der har bredt sig så meget og så videre. Det er jo der, jeg vil hen, når vi snakker natur. Fordi alle planter, alle kan komme op og vil på et tidspunkt sætte nye frø, som de så smider på jorden. Så i princippet kan vi nøjes med at købe frø én gang. Og det er første gang. De andre gange, der sår den sig selv. Så hvis vi vælger de planter, vi vil have i vores have, så kan vi udvælge to af de planter og sige, dem her, de får bare lov at køre hele deres løb. Så skal I nok smide frø, som så spirer næste år. Giver ny mad. Og sådan kører den der. Så er det lige meget, om det er en 1-årig, 5-årig, 10-årig plante. Det er fuldstændig lige meget. Alle planter vil komme op, sætte frø, smide frøene på jorden og komme op igen næste år. Alle planter. Sammen med kartoflerne. Hvis vi lader en kartoffelplant stå, så vil den altså danne nye. Og der ved jeg godt, der er så mange, der vil ryge op i det røde felt. Ikke? For så er der bakterier, så er der... Det vender vores krop så til. Vores krop bliver modstandsdygtig. Så vi har intet at bekymre, vi har intet at frygte i den her verden. Det hele er designet for os. Vi skal bare have lov at udnytte det. Videre til næste. Så skal vi lige kigge på de her små bær, som er her. Det er aspars. Inde i dem her, der ligger frøene. Nu skal jeg lige finde lidt kømmer. Jeg skal lige hilse og sige, at når man piller frøene ud af de her bær, det er meget fedtet. Man bliver simpelthen klistret helt vildt. Men herinde i, der ligger, for at se om jeg kan få dem ud, plejer at gå. Der ligger som regel altid 3-4 frø herinde i. Nu tager jeg lige og lægger dem ned på det papir her. Der var 4 i den her. Og der er måske en mere, hvis jeg er heldig. Ja, der var en til. 2 til. Hold da op. Det er vildt. Sådan der. Men det fedter rigtig meget. Det skal jeg altså lige være forberedt på. Sådan. Lægger lige den ned der. De har så ligget hele vinteren og smidt energi ned i de her frø. Så alle frøene, der er her, der er 6, de vil spire. Og dem går jeg selvfølgelig ud og sætter i det bed, hvor jeg har aspars. Men igen, det er det her, planterne kan. Nej. Under normale omstændigheder, så vil fuglene jo altså spise de her bær. Og så vil de flyve rundt med dem, og så klatter de et eller andet sted, og så begynder de at spire der. Så i virkeligheden vil naturen sprede dem her rundt omkring. Hvilket jo så vil sige, at vi vil kunne gå rundt ud i vores natur, og så bare samle aspars ind. Men ved at vi aldrig lader dem komme op og få de her frø, så er risikoen der heller ikke. Så er det de samme planter, vi spiser af hver evig eneste år, fordi den samme plante bliver ved år efter år. Men her, der kan jeg jo altså til at starte med købe 5 eller 10 frø og lade dem komme op, spise nogle af dem, lade et par stykker komme op og sætte deres frø, ja, deres bær. Og I kan jo se, der er jo altså, nu den der, der var så 6 i den, men den ligger normalt på 3 eller 4 frø i sådan et bær. Så her der er altså lidt at gå i gang med. Nu vil jeg pille dem ud alle sammen, og så vil jeg gå ud og sætte dem her ude i mit bed. Og så kan jeg selvfølgelig håbe, at vi får en ordentlig sommer, så sætter nye bær, jeg så kan høste, som så kan ligge i sådan en skål her vinteren over, og trække energi ind i frøene, så jeg er sikker på, at der er spireevne i dem alle sammen. Og så kommer de op næste år,
så har jeg endnu flere spørgsmål. Så det er i hvert fald den måde, jeg gør det på, og det fungerer, synes jeg, rigtig godt. Jeg startede med 10 frø, og har så bare puttet i år efter år. Der har så været for eksempel 2017, hvor vi havde den der meget varme sommer, der satte den ikke frø. Og det er simpelthen fordi, det har været for varmt. Planten den blev jo svedet af. Så og i 2019 gav den heller ikke frø. Men i 20, og det er så den vi har her, gav den rimelig godt. Så jeg skal bare have pælet de sidste ud. Men man skal altså lige huske, man bliver godt fældet om fingrene af de bær der. Lad os hoppe videre til næste. Skal det handle lidt om mine jordfabrikker. Jeg har jo den her container her. Og den container, den har jeg boret nogle huller i. Det var her, da man skiftede sidste gang, så blev jeg spurgt, om jeg kunne bruge den til et eller andet, fordi at de skulle bare på forbrændingen. Og så siger jeg, ja, det kan jeg godt. Og jeg bruger så den her til at lave forspire, altså spire prikkeljord. Og I kan se jorden hernede, hvor fin den er. Hvis jeg lige flytter mig lidt. Sådan. Og her der er det den stikkerjern, som har været inde i drivhuset, som er røget hernede i. Hernede er det udelukkende myrerne, som får lov at lave jord. Og ved at have sådan en spand her, og lade myrerne klare det her, så koncentrerer myrerne sig om det her område. Det vil sige, så render de ikke ind alle andre steder. Så er de herovre. Så jeg kan udnytte naturen ved at lave en kasse, hvor myrerne holder til. Og så laver de rigtig fin jord til mig. Rigtig fin så prikkeljord. Så er jo så de lidt større, hvor det er... I får lov at kigge i dem her næste gang, fordi der skal vi have skovlet lidt af jorden ud. Men der er det orm og bænkebidere. Der er også lidt myre i. Men igen, jeg holder dem væk fra alt det andet, fordi de kan koncentrere sig om at lave jord til mig. Så i stedet for, at myrerne er et skadedyr, så bliver den lige pludselig et nyttedyr. Så skal vi ud og gå en tur. For jeg har nemlig opdaget, at jeg jo har den her gave til menneskeheden i min have også. Så jeg behøver faktisk ikke gå særlig langt. Det er jo fedt. Jeg er jo menneske, så det der med at gå for langt, det... Hold da op. Nej, det gør jeg ikke noget, for jeg kan godt lide at gå. Jeg synes, det er fedt at gå. Vi skal herover i skellet ind til naboen, fordi der har vi nemlig... Skal jeg se, om jeg kan finde den igen. Jeg var ude og stjæle kogler der. Den står lige her. Kan I se, hvad jeg har der? Rød el. Og der er... Her, det er handblomsterne, dem her. De aflange kogler. Og de runde kogler her, det er hunblomsten. Se. Rød el er et must have i enhver have. Fordi, og I kan se, at der er flere kogler her. Og oppe i toppen har rigtig mange kogler. Rødel kan bruges til rigtig mange ting. Det er simpelthen gaven til menneskeheden. Og grunden er, at den for det første opfanger rigtig meget kvælstof i jorden. Den gøder jorden. Det er det eneste træ i Danmark, der kan vokse i selv sumpet jord, altså den kan stå i direkte vand. Men så har den jo alle de her gaver i de her kogler. Nu har jeg ikke prøvet hanblomsten endnu, om den har et eller andet, vi kan bruge. Men hunblomsten i hvert fald, eller hunkoglerne, de kan bruges. De kan bruges til svamp i akvariet, de kan bruges til finderød i akvariet osv. Jeg har flere herovre. Det er jo en hel gavebod, ikke? Så har man rødel i sin have, så gem den og pas rigtig godt på den. Man kan så gå ud i november og lige skære sådan en tyk gren som den der.
og så lave gren, der er sådan 30 cm eller sådan noget, og så sætte dem i vand, så kommer der nye træer. Et rigtig godt træ at have i haven. Og jeg har jo så også fundet ud af, at jeg kan bruge det mod det her psoriasis. Og det er jo rigtig fedt. Så når jeg koger koglerne, det overskydende vand, det piller jeg fra. Og så og så tager jeg det her vand og hælder fra, og så køler jeg det ned. Og så tager jeg lige en klud hen over det område med psoriasis, og så hælder jeg det her vand ned på kluden. Jeg tænker også, at man kan bruge det til, eller man havde mulighed for at tage en spand, og så hælde det her vand ned, og så sætte benene ned i, hvis man har. Men jeg tænker også, at det har jeg ikke prøvet nu. Men nu er jeg ved at gå ud og se, om jeg kan finde en med fodsvamp eller med neglesvamp. For jeg er 100% sikker på, at rød ild, den kan altså også godt fjerne neglesvamp og fodsvamp. Alt, hvad der hedder svamp. Fordi det er en svampedræber ude i naturen her. Så et træ, vi i hvert fald skal gøre alt for at bare have så mange steder som overhovedet muligt, fordi det er altså en gave. Og bare det her med, at det kan gøde jorden også, er jo, den tager jo sindssygt meget kvælstof, sådan et træ der. Så jeg skal have lavet nogen her i november. Og så skylder jeg jo en tak til Dennis Prepper, tror jeg han hedder, herinde på gruppen, fordi det var ham, der ligesom satte mig på sporet, fordi han på et tidspunkt skrev om den her ille-kogle. Og så lægger jeg jo tingene sammen, fordi i akvariet, der hjælper det mod svamp og så videre. Så burde det altså også kunne bruges. Om det så har på nogle mennesker måske det her med allergi og sådan noget, det ved jeg ikke. Jeg har i hvert fald ikke haft nogen allergiske reaktioner ved at bruge det. Og det tager kløen med det samme af det her psoriasis, og første gang, det vil jeg lige slå fast, første gang man hælder det på det her psoriasis, så svier det, og det svier rigtig meget. Det er selvfølgelig de aktive stoffer i koglen, der går i gang. Og benet bliver rent faktisk varmt der, hvor psoriasisen er. Men efter anden og tredje gang, så er der ingen problemer, så tager det kløe, det tager det hele, og jeg retter ikke at klør mig længere. Det er jo rigtig fedt. Så lad os slå et slag for rød el. Den har vi brug for i vores haver. Og har vi ikke rød el, så må vi spørge folk, der har. Eller også så står den i hvert fald steder, hvor der er åer og søer. Der er de som regel. Men ellers så kan man jo lige gå ind og spørge, om man må snuppe en enkelt gren. Og så sætte den i vand. Men husk, det skal være i november. Lad os hoppe videre til næste. For lige at afslutte det her med rød el, det her med kokosvand, altså der er ingen tvivl om, at det også virker. Det går bare langsomt lige pludselig. Og der var jo så, at jeg prøvede det her med koglerne her, og det fungerede rigtig godt, og det virkede med sammen. Om det så er en kombination af de to, det skal jeg så lige have fundet ud af. Men jeg tror det ikke. Fordi jeg tror, at det stof er i dem der kokosvand eller ej. Bare lige for at slå det fast. Jeg ville jo finde et eller andet, som var billigere at bruge. Og det må man jo så sige, at de her kogler er. Så bare for lige at slå det fast, at kokosvandet er ikke forkert, fordi det fungerede også. Det gik bare langsomt. Det her, det går noget hurtigere. Så lad os sige, det var det med koglerne der, og så prøver jeg at finde ud af, om det kan bruges til andre ting. Imens, så skal jeg selvfølgelig nok fortælle jer, hvis jeg finder andre ting, det kan bruges til. Lad os hoppe videre til næste. Så skal vi kigge en gang. Helt væk. Så nu kan jeg jo egentlig gå i gang med den næste her. Så jeg tager lige og fjerner den mod her. Og der er garanteret mange orm hernede under. Ja, ja. Det rimler med orm. Prøv lige at se. Det er ikke dårligt. Jeg håber, de går ned i jorden her, inden solen bliver for skarp. Men det, jeg så skal nu, det er, at jeg skal have den her spand ned over den der. Så
Så får jeg fjernet mælkbøtten der også. Se, det der så sker her, det er jo, at orm og så videre er i fuld gang med at nedbryde de planter, der har ligget ned under de her måtter. Og så er det en god ting til at se, hvor mange orm man har i sin have. Og som man kan se, så har jeg jo altså pænt mange. Ikke? Altså det er virkelig nogle, og det er jo ordentligt bamser nogle af dem. Ikke? Så det er rigtig godt. Jeg har masser af orm i min have, og det er jeg selvfølgelig glad for. En anden ting, vi lige kan kigge på her, det er jo, at jeg lægger jo det her kompost ovenpå på jorden. Og har måttet høre for det rigtig mange gange. Ej, det skal fræses ned. Nej, det skal det ikke. Vi skal lade naturen gøre de opgaver, naturen kan. Nu kan I næsten se det, for jeg viste det over for en gartner, jeg havde på besøg her forleden dag, hvordan jorden bliver nedunder. Nu skal I også have lov at se. Prøv lige at se, hvor mørk den bliver. Det er jo det rene guld for pokker. God luft i jord. Og det er ormene, der har gjort det. Det er ormene, der har lavet den fine jord til mig. Så hele det her stykke, det vil simpelthen være guld her næste år. Og så er der en anden ting nu, jeg har hakken fremme. I en gravfri have, der skal man jo selvfølgelig ikke gå og luge ukrudt. Hvis man har gjort det hele ordentligt fra start af. Og jeg må jo indrømme det, da vi lagde pap på her, der har vi jo bare ikke gjort det helt efter bogen. Så vi er nødt til lige at gå og hakke lidt. Det kan være, at jeg lige gør det om her næste år. Men så er jeg bare lige hugge planterne over sådan der. De skal nok give op på et tidspunkt. Men jeg opdagede jo så, at julekronen var kommet helt herover. Der står en enkelt julekrone her. Og majsene kommer jo også fint nu. Men det gælder altså lige om, hvis man ikke lige får gjort det ordentligt fra start af, og lige får hugget over, så skal det nok give op. Så, men det er altså ikke meningen, at man skal bruge de her redskaber i haven, når man har en gravefri have. Det er meningen, man bare sår, og så høster man. Men altså her, der er det altså gået galt, da vi lavede det, etablerede det her dengang. Og det er jo selvfølgelig ærgerligt, men sådan det. Det gør jeg ikke noget, man lige skal svinge den der hak lidt en gang imellem. For det skal nok give op. Nok give op. En anden ting, man kan gøre her, hvor der er gange, man går på. Der kan man jo tage det afklip, man har fra grene og så videre. I kan se, jeg har en masse liggende her, ikke, som er choppet op. Det kan altså også godt holde ukrudtet væk. Indtil det i hvert fald begynder at kompostere. Men er rigtig fint. Se, en anden plante, den går vi lige ud til nu, som vi også har brug for i haven. Det er den her. Brændnælden. Den har vi altså også brug for i haven. Den har rigtig gode egenskaber for vores krop. Vi kan lave te på den, vi kan lave suppe af den, og den kan faktisk bruges til rigtig mange ting. Den kan også bruges til at lave gødning med. Jeg vælger dog ikke at gøre det, fordi den gødning bliver meget, meget stærk. Men den kan bruges til det. Jeg bruger dem til te, og suppe har vi dog ikke lavet på dem endnu. Jeg tager også nogle gange lige og klipper en ordentlig gren af, så ryger det ned i den der juice, jeg laver på den der juicemaskine. Men brændnælder, det er vi altså også nødt til at skal have i vores have, så det er ikke noget, når vi bare fjerner det hele. Og så er det altså rigtig godt for insekterne også. Så endnu et plus i bogen. Rigtig godt. Lad os bare hoppe videre til næste. Så det, jeg så skal til her, det er, at jeg skal til at lave mig en lille kop te. Normalt laver jeg den her te, når jeg har hovedpine. Eller hvis jeg har lidt ømme led, så bruger jeg den her lille te. Laverbærene, der er det jo selvfølgelig, som altid, bedst, hvis man har laverbær i haven. Det har jeg. Og så selvfølgelig bruger de friske lige fra planten af.
Men her der er jeg altså, har jeg så valgt, fordi det var lige nemmest. Nu var jeg inde, og det der med, at jeg skal ud og hente, så tænker jeg, det var lige hurtigere lige at tage tørret laverballade, fordi de gør det altså lige så godt. Men det er det bedste at tage det ud fra haven af. Så jeg hakket lidt hvidløg. Og så har jeg skåret en citronskive. Og så kommer de bare ind her. Så skal man lige huske at tænde. Sådan. Se, så ser det sådan ud nu. Nu skal den her så lige have lov at stå og trække 10 minutter eller sådan noget. Så stofferne kommer ud af de her. Så tager jeg lige over rundt. Så tager jeg en sigte. Og lige sigter de her ting fra. Og drikker af vand. Så forsvinder hovedpinen og sådan nogle ting. Ikke fordi jeg har hovedpine nu, for det har jeg ikke. Men når jeg har, så virker det her rent faktisk meget hurtigt. Også på ømme led. Så det der med lige at opfinde lidt te, det er altså rigtig godt. Og der er altså et eller andet i de der laurbærblade der, som er godt åbenbart. Jeg ved, at når jeg spiser, jeg har prøvet at spise et enkelt laurbærblad ud fra planten af, direkte ud fra planten af. Og der sker også et eller andet, men det kan ikke forklares med ord, hvad det er, der sker. Bunden af bladet, det er lidt bittert, men ellers smager det udmærket. Så det var så fandt jeg lige på det her med at lave den her te, og har så fundet ud af, at jeg kan bruge den, når jeg har hovedpine og ømmelad. Så kan jeg lige tage sådan en kop, så er jeg frisk som havørn. Videre til næste. Ja, det er ikke bare smukt. Lupiner. Og lupiner har EU jo altså bestemt ikke må være i den danske natur. Og jeg har endnu meget svært ved at forstå, hvorfor. Fordi kører ud over et landskab med sådan en syn her, ikke? Altså, der findes jo ikke noget spurgere, vel? Og jeg har endnu ikke kunne finde ud af, hvilke skader den gør på den danske natur. Så det er mig en gåde, at man kan lave et sådan forbud mod lupinen. Det er helt galt. Ja, det er en invasiv art, men altså, så længe den ikke skader noget andet, kan jeg altså ikke se, hvad problemet er. For den er jo altså fin. Nu, jeg lader den her stå op i mit hus. Der generer den i hvert fald ikke nogen. Så, rigtig godt. Det næste vi skal, og det bliver så næste gang, der laver jeg en kopi af den rose her. Og viser, hvordan man gør det. Så tror jeg bare, jeg afslutter videoen her ved rosen. Og så må I passe godt på jer selv og hinanden. Så ses vi meget snart igen.